Hej, I gerne. Nu er det tid til, at vi skal prøve en test igen. Vi skal prøve beef sticks. Steaks bites. Bitch. Jeg så noget kylling her. Meget lille pose. Men lad os prøve. Skulle høre det smager. Jeg skulle have hørt fra nogen, at det skulle smage sindssygt foderen. Så åbner jeg den forkerte side, eller hvad ved den ikke. Åh, det har en meget klam lukk fra et skud her. Det er en meget mærkelig lukk. Okay. Puh, det ligner en lort. Lad os prøve. Det er noget tørret kød i her. Smager fucking godt. Nej, det er det. Smager for godt. Prøv lige at lede efter et lille stykke. Og ja. Det er muligt. Nå. Jeg skal ikke spise så meget af det på en gang. En gang imellem, så lige tage en lille længe. Det bliver ikke tørt, fordi det er jo fucking tørt i forhånden. Men alligevel ikke. Det har en fucking sindssygt god smag. Jeg kan ikke lade være med det nu. Jeg laver snart en til unboxing. Noget den der hedder kult kakaosmag. Ny en. Jeg ved fandme ikke, om det er, der også er i USA, at de der kult der. Normalt laver jeg ikke en unboxing af varer, der kommer her fra Danmark af. Jeg mener, der ikke er bare test. Især unboxing. Jeg mener, det er ikke unboxing. Jeg mener selvfølgelig test. Jeg ærger mig stadig ikke over, hvad fanden jeg har købt dem her for. My god, fucking iPhone 6 kommer mig. Dumped.